Så jeg har altid overvejet at lave en kanal og gøre et eller andet, som giver mange visninger, og så se, hvor mange visninger man rent faktisk får. Men jeg har ikke rigtig vidst, hvordan jeg skulle gøre det før nu. Hej mennesker. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi måske kan få mange visninger. Og det har noget at gøre med dem her. Hvis du ved noget om Pokémon, så ved du godt, hvad det her er. Det er de koder, der er med i hver pakke, så man kan få en online pakke, så man kan spille spillet online. Men det gør jeg ikke, så jeg tænker, at jeg kan give nogle væk ved at uploade dem på YouTube. Og der er nok mange mennesker, der bare sidder og søger på YouTube sådan gratis Pokémon-koder. Og så gør vi bare sådan, det kommer frem, når man søger på det, og så får vi mange visninger. This is big brain. Så nu skal jeg lige lave en kanal. Så nu er vi her, hvor vi skal lave en kanal. Og jeg tænker, at vi skal have et navn, som folk husker på. Toasting Mass 3000. Den synes jeg er god. Og nu skal vi have et godt logo også til kanalen. Jeg har en rigtig god idé. Bare vent lige. Så har vi et logo. Det ser så sådan her ud nu. Så nu tror jeg bare, vi er klar til at oprette Toasting Mass 3000. Og få en masse seje visninger og subscribers. Så, Toasting Mass 3000. Lad os forlade nogle af koderne og putte dem ind i systemet her. Og så håbe på, at vi får en masse visninger. Nu har jeg simpelthen forladt den første video. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. Da, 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 'cause I'm begging, begging you. Put your love in the hand out. Og jeg tænkte, at der skal være mange, der kommer til at se den. Så jeg har valgt at gøre det til en YouTube Short, som er de der små, korte videoer, som kommer, som er lidt ligesom TikTok, når man bladrer dem igennem. Og så har jeg givet den en masse tags på forskellige sprog, så folk i forskellige lande, der søger på gratis Pokémon-koder, de får det op på deres skærm, når de søger på det. Det er jo virkelig smart. Så det er det, jeg har gjort. Og nu skal jeg gøre det 15 gange mere. Så vi ses, når jeg har gjort det. Nu har jeg lavet de første 5 af dem her. Og grunden til, at jeg ikke har lavet 16, det er fordi, at det tager lang tid. Og den her video, den skal op i dag, den dag, hvor jeg filmer den lige nu. Så hurtigt som muligt. Så derfor så har jeg kun lige nået at lave 5. Men noget, jeg lige skal vise jer, som jeg synes er rigtig sjovt ved det her, det er, at de nogle gange laver automatiske undertekster. Og det synes jeg fedt, fordi nu har de lavet automatiske spanske undertekster, hvor der står alt muligt underligt. Men vi kan lave dem om til dansk, og nu skal vi se, hvad der sker i den her video på dansk. Vi vil opmuntre de forenede stater. Og så Tequila, og hvis de har givet ham. Jeg vil sige, underteksterne er mere underholdende end videoen. Men fordi at jeg skal skynde mig videre, så bliver jeg nødt til at stoppe videoen her. Der kommer opdatering på, hvordan det går igen i næste uge. Regner jeg med, at jeg kan lave. Så vi ses i næste video. Hej hej.